Vi ved, at det handler om vækst, når man driver landbrug. Det handler om udvikling. Om at bruge den tid og det arbejde, der skal til for at gøre noget helt særligt. Om at give det, du har, videre til næste generation. Vi er også klar over, at vækst tager tid. Noget, vi alle sammen ville ønske, vi havde mere af. Forestil dig, at du fik mere tid til at bruge på ting, du elsker, og mennesker, du elsker. Bliv tilsluttet. Maksimer maskinens oppetid og reducer forbruget af brændstof og tilsætningsstoffer. Maksimer din tid til det, der er vigtigt. Få mest muligt ud af din maskine og oplev support, når den er bedst. Med Connect og Care. Vi hjælper dig med at fokusere på at dyrke det, der er vigtigt for dig.